Jeg har taget en af Jasafes nye sikkerhedscylindere hjem. Det er en 6-stift-cylinder med en ny nøgleprofil, som er banke- og dirkfri. Allerede i posen har man lagt cylinderen i en pose for sig selv ind i, så den ikke bliver ridset af nøglen. Jeg kan se, at man har lavet ligesom Roco 1200 profilen, sådan så man ikke kan få en dirk ind. Sådan en lille spids derinde i tromlen, så man ikke kan få en dirk eller en bankenøgle ind. Man kan også se, at selve nøgleprofilen er meget dybere i hakket. Den passer ikke i den gamle V600 eller VT600, men jeg vil lige åbne den for at se, om der er lavet noget om indeni. Nej, det er der ikke. Det er de samme stifter, der bliver brugt. Som i Roco 600. Så det er kun tromlen, der er lavet om, og så nøgleprofilen selvfølgelig. Det var det herfra.